Æbleskiver, hold nu kæft alle sammen. I gør mig fuldkommen sultne og misundelige, fordi I har så mange lækkerier. Åh, jeg kunne virkelig godt nogle æbleskiver også. Åh, jeg var gør I mig alle sammen bare sure, ikke? Fordi I har så mange gode, lækre snacks. Mm. Jeg overvejer at hente en sodavand. Hashtag Team Sodavand. Lige præcis. Hvis vi får lavet t-shirts en gang, så skal vi lave en med hashtags. Hashtag Team Sodavand. Det er det, vi skal. Og så skal der være billeder af vores team her. Det kunne være fedt at lave sådan en t-shirt der med billeder af Pokémon på. Nå, der har vi Laura igen. Laura går igen, faktisk. Vi har ikke så meget at gøre her, faktisk. Jeg kan bare sådan her. For den der vindu nat ligger bare. Farvel, vindu nat. Ses i morgen. Hey, elsker Pokémon. Barndommen går aldrig væk. Eller hashtag barndommen går aldrig væk. Ja, det gjorde den allerede lidt for mig. Jeg er bare stor Pokémon-entusiast i dag. Som 21-årig, det er sgu lidt noget trist noget, men altså... Jeg elsker sgu alligevel Pokémon, så det er dejligt at se, at der er også andre fans af Pokémon her. Eller er der nogen, der godt lige kan klare noget Pokémon her i hvert fald. Så velkommen til TeamGamers.dk2. Det var en Poliwrath, vi skulle imod nu, og Cacturne er der stadig også. Så... tag Sneak. Det er det, vi gør. Vi tager vores veteran. Og så den. Ting, der er ihjel. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle til at sige. Jeg havde den teasede plummer. Poison Tail mod Cacturne. Ja, altså Confusion mod Poliwrath. Det er lige det. Kender du Robin Samse, Rasmus? Sjov historie, faktisk. Jeg har været i sommerhus med Robin Samse, eller bare Robin fra Robin Samse af, fordi jeg arbejder på et samme hjemmeside som ham, hvor han var min chef. Hvor han havde lavet den her hjemmeside her, stort community til en fan, eller en fanside til et eller andet, til ham på hotel faktisk, for mange år siden. Da han lavede en fanside, og så var jeg ansat på hans hjemmeside der. Og så kom han med mig i sommerhus, sammen med masser af andre, som vi også kender på det tidspunkt. Så jeg har faktisk været meget gode venner med Robin Samse engang, men så cuttede kontakten bare lige pludselig. Men jeg kender også Samarita. Jeg kom sammen med hendes bedste veninde for mange år siden også. Så det er faktisk meget sjovt, hvor mange forbindelser jeg har til Robin Samse. Jeg har også kendt dem meget godt og havde på Skype også. Jeg har ikke Robin på Skype mere, men jeg har Samarita. Så dem kender jeg faktisk meget godt fra mange år tilbage. Nu skal jeg passe på et blik, at jeg ikke får droppet nogen her. Giv lige Kim en sodavand, det kan han godt lide. Spiller du på en Game Boy Advance? Nej, lige nu spiller jeg faktisk på PC, fordi at jeg spiller på noget, der hedder en emulator. En Game Boy Advance emulator, som så kan spille Game Boy Advance spil fra ens computer af. Og så styrer jeg sammen med en PlayStation 3-controller tilsluttet min computer. Så det er meget rart. Det var ikke det, jeg skulle gøre det der. Sådan her. Væk med den Poliwrath der. Den gider vi ikke se på. Den er grim. High jump kick! Yes! Endelig et stærkt kampangreb. Det er det, vi vil have. Det er bare det, vi vil have. Crunch, det er det, jeg skal lave. Det er det, jeg skal lave. Og så er den pille bare væk. Væk med den. Så har vi stadig Coco Blå i front. Så sætter vi også lige Jack. Åh, tager. Sådan. Jeg spiller det også på PC, men den emulator, du bruger, hedder den Game Boy Advance. Den hedder
Lad mig lige se, hvad den hedder faktisk. Den hedder Visual Game. Nej, Visual Boy Advance. Det er det, den hedder. Thomas 4789, hej og velkommen til. De lyder lidt pædofile på Minecraft-ekspeditionen. Ja, jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg har ikke set Minecraft-ekspeditionen før, men altså, de har det med at være meget, hvad det hedder. Eller de har altid været lidt. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dem, men altså, jeg kendte det bare fra mit samtale for mange år siden. Dem begge to, altså. Jeg følte ikke mest så meget i dag, eller hvad. Det var mest, da jeg arbejder sammen med dem, men der havde de heller ikke deres YouTube, jo. Men de er flinke mennesker, i hvert fald. Lord Bentner! The Lord is real! Ham Lord Bentner der, han er bare den bedste. Det er der, han er. Nå, så er Goku Blå der også fuldkommen med nu. Så skal vi imod en admin. En admin. Og ja, der lægger vi bare ud med Goku Blå også. Han klarer sig så godt. Eller Adada, jeg vågner fuldkommen lige nu. Han klarer sig meget godt, så han kan bare føre an. Har du tænkt dig, at et eller andet i Team Aquas affære. Du er enten så er du fuldkommen frygtløs, meget ignorant eller begge dele. Du er så nuttet. Du er ulækker. Jeg nedlægger dig, lille barn. Det gør du bare. Shelly. Nå, den er den søde lille shroomies, du har der. Men ikke er så god mod min kokoblod, faktisk. Så vi sætter bare Kai ind. Det havde min også, men hvordan får du så høj kvalitet på dit Pokémon? Jeg ved ikke, hvordan. Jeg ved ikke rigtig, hvad du mener med kvalitet, for altså. Du kan jo bare gøre vinduet større for at få det i. Ja, for at gøre det større, jo, men altså. Kvalitet, det ved jeg sgu ikke lige, hvad det kommer an på, faktisk. Så det er en Ninetales, der kan vi meget bedre bruge på blå, faktisk. Men hvis du mener det der udenom Pokémon her, så er det noget, jeg selv har lavet. Det her inde i Pokémon, jo, det er jo stadig pixels og alt muligt kvalitet, jo. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige til det, faktisk. Og vel. Aha, du er meget klamt stærkt, eller du er meget ulækker stærk, eller sådan noget, jeg ved ikke, hvordan man skal sige det. Disgustingly strong. Det er slemt nok at have Team Magma, som vandrer rundt over det hele, og nu er der også dig. Hvad er det, der får dig til at gå rundt og stifte rundt omkring i vores affære overhovedet? Vi har en nødsituation. En Team Magma-gruppe har lige passeret Weather Institute. De er åbenbart på vej mod Mount Pyra. Hvad? Vi kan ikke spille mere tid her. Vi må skynde os til Mount Pyra også. Team Magma kan bare vente sig. Mange tak. Takket være dig, så er vi i sikkerhed. Det er måske underligt at en underlig måde at takke dig på, men tag den her Pokémon. Kastform! Så fik vi også en ny Pokémon her, jo. Det har jeg fuldkommen glemt alt om. Men nu har vi fået en Pokémon her, i hvert fald i Weather Institute. Snotklat. Genialt. Det skal den hedde sig. Kan vi lige fjerne det her. Sådan. Snotklat. Hvordan går jeg i fullscreen på Pokémon? Jeg tror ikke, man kan gå fullscreen på Pokémon, altså. Du kan bare maksimere dit vindue, hvis du har et stort vindue. Det er det, som jeg vil gøre. Snotklat. Sådan. Så er den også kommet i PC'en.
Nyborg Gaming, hej, velkommen til os. Kender du Mortens blogge? Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. Jeg har ikke hørt om det før. Eller det siger mig ikke lige noget i hvert fald. Nå. Når jeg går op på det trappetrin, der er lige deroppe, så skal jeg kæmpe med rival May. Så det skal jeg også lige gøre mig klar til. Så vi sætter bare Snake i front. Lad os lige se, hvad der er hernede først. Der er vi så sådan andet. Der er lige en elixir her. Det kan vi altid bruge til noget, jo. Det er altid godt. Og så hvis der er lige en god ting hernede, mener jeg. Er jeg ret sikker på. Det er der, den er. Den kunne vi bruge, hvis vi stadig havde vores Lombre, men det har vi desværre ikke. Men en græssten, den kunne vi bruge til at udvikle vores Lombre, hvis vi stadig havde den. Men det har vi desværre ikke. Han gik bort. Det er så trist. Gå væk, Golem. Du skal ikke engang være på vandet her. Det giver bare ikke nogen mening. Så er det lige op på det her trappetrin, at maven er. Så snart jeg træder op på den, så dukker hun frem på sin cykel. Hvad sagde jeg? Rasmus, hvor har du været? Jeg er lige efter dig. Meget stærkere du blevet, lad mig tjekke dig ud. Klar med dine Pokémon, og selvfølgelig er du det. Go! Jeg skal fange en mage. Det er det, jeg skal. Goldork. Den bider vi lige lidt i. Nom. Konfusion. Det kan Snake godt lige klare. Ja, det kan du. Godt, Snake. Du er bare dejlig, du er. Og vel, Golduck. Ses i morgen. Nidoking. Lad os da kæmpe mod Nidoking med vores Nidoqueen her. Det er da meget passende. Eller Jack, skal jeg jo kalde hende jo. Ah, hvor er det passende. Surfer lige lidt på den, det kan han godt lide. Dunk. Åh. Ah, det var bare en critical, det kan vi godt overleve. Gotta catch them all! Inklusive Mayo. Delibird! Delibird! Hvad kan vi kæmpe mod med Delibird? Det kan Kim, han kan kæmpe mod Delibird. Delibird! Den er jeg ikke bange for. Den er en lille svikling. Hidden Power, og så er den død. Med mindre den dag mig først. Overhovedet ikke. Ingen problemer. Det burde den dø af, det her. Det gjorde den også. Dejligt. Det er godt, Kim. Ej, kar, Rasmus, du er stærk. Øjda, jeg var bekymret om, at vi ville klare at stå der med træning eller andet. Men jeg havde jo absolut intet at bekymre mig om. Fortsæt det gode arbejde. Og her er en gave til dig. HM2! Fly! Dejligt! Så kan vi flyve! Juhu! Men vi skal først have vores emblem i Fortress City. Det kommer lige om lidt. Desværre. Farvel. Hvis man fanger May, så har man vundet spillet. Det er det, man har. Det er lige det hele går ud på, ja. Ah, godt gået, Rasmus. Jeg har lige passeret en træner, som gik på en cykel. Eller cyklede på en cykel. Du har lige svaret, den træner gjorde du ikke. Eller har du ikke. Det var ret åbenlyst, at du gjorde det. Hun så virkelig ked af det ude i ansigtet. Totalt rød fra vrede. Det ser ud til, at jeg løber meget ind i dig. Skal du hen mod Fortry i styrkecenteret næste gang? Jeg forventer, at du klarer dig godt i styrkecenteret. Nå, vi ses senere. Okay, farvel, her pædofile mand. Ses i morgen. Nå. Kai skal i front.
Og så lader vi også lige Jack op. Vi skal have nogle flere sodavand snart, kan jeg se. Der er et meget mistænkeligt træ, det her. Der er et eller andet underligt ved det her træ, der står lige foran mig. Åh, det var ikke engang noget træ. Ja, det havde jeg slet ikke set. Det var slet... Ja, det var dårligt. Det ved jeg godt. Undskyld. Og en Mei er så sjældent, at hun ikke er på Pokédexen. Det er lige det, hun ikke er. Hun er så sjældent, hun er. Rasmus tog en kanelkage med, og kan sgu ikke sende den til dig, sorry. Ej, det går nok, Map. Jeg er stadig meget sur over, at du spiser kanelkage uden mig, men altså, det går sgu nok, altså. Så har du noget at nyde streamen til os, jo. Så den lækker kage der. Jeppe Damlegaard, velkommen til, og ses lige om lidt igen, siden du skal i bad, jo. Togepi! Nå, hvor er det? Og goddag. Ja, så gør den sådan her. Hvor er det, Snubbul? Ses i morgen. De arbejder ikke særlig godt sammen. Hun brugte en tur til at confuse min ene Pokémon, og så brugte Roar igen den anden omgang. Så bare skræmte den væk igen, så det ikke gør noget med den der confusion. Der er et underligt træ mere. Forstår jeg simpelthen ikke, hvorfor de træer ser så underlige ud. Du er ikke engang noget træ. Hvor er du nederen? Ja, nå. Dårlig humor lige her. Mawlock. Han har en boner på sig, kan man se. En fin lille boner. Chokoladekage. Hvorfor skal I være så onde mod mig? Bare sige, at de spiser kage og alt muligt lækkert noget. Jeg bliver så sulten af det. Machop. Den kan Kim klare. Håber jeg i hvert fald. Jeg gik næsten. Lad os på, Kim. Byer det. Det gik. Farvel til den Machop der. Og vi ses i morgen. Der er en Pokéball lige der, kan jeg se. Og nu er jeg helt opsat på at få fat i den. Så lad os se, hvordan vi kommer ind til den. Man skal have Waterfall, før man kommer ind til den. Øv. Vi er så noobies her, vi ikke engang kan ride på vandfald. Øv altså.